Lulu stjernebarn. Lulu kommer fra stjernehimlen. Hun er fuld af farver og dumper ned på jorden, fordi hun skal redde alle farverne tilbage. Jorden er nemlig ved at blive grå, fordi det grå monster er ved at opløse hele verden. Det er alting gråt. Lulu aner ikke, hvor hun er, og derfor går hun på opdagelse for at finde ud af det. Jeg ved du, hvor jeg er henne? Her møder hun den magiske luftballon, der flyver hende til steder, hun aldrig har set før. Lulu skal kæmpe mod det grå monster og mobiltelefoner, men det ved hun ikke endnu. Hvad sker der? Jeg kan ikke styre min krop. Derfor skal hun lære at synge og danse farverne tilbage. Lulu! Det er din superpower! Hendes nye skøre ven, Skatman Gryde, hjælper hende på hendes vej. Helt særligt. Hun lærer at tro på sig selv og sit værk. Følg med for at se, om hun kan redde verden eller ej her på siden. Glæd dig, for det bliver utrolig spændende.